Men jeg synes bare, det der ligger rundt på min Velkommen til Musical på LH. Det er faktisk første gang, mig bekendt, at der er en musical på LH. Og jeg har lyst til at fortælle jer, hvordan det begyndte. I januar måned, da eleverne lige var kommet, så kom der sådan en sød, næsten hvidhåret pige hen til mig. Jeg skulle lige tjekke på hendes navn. Hun hed Esther Jensen, og hun sagde, jeg vil en musical. Og jeg har en idé til at lave en musical her, det her forår på LH. Må jeg det? Ja, hvad har du sådan? Jamen, jeg skriver selv hele manuskriptet. Jeg er selv instruktør. Jeg sætter det hele op. Jeg får de andre med på det. Tror du på det? Ja. Og det har hun så gjort. Og det er det, vi skal opleve i aften. Vi skal simpelthen opleve en musical, som er blevet til det her forår. Fuldstændig båret af eleverne. Drevet af Esther i spidsen. Og hun har fået de andre med. Og det har summet, og vi har hørt om det, og der er planlagt, og der er øvet, og nu er vi fremme ved det. Og jeg har glædet mig rigtig meget. Jeg tror, vi får en fantastisk aften, og jeg er rigtig glad for at kunne byde jer hjertelig velkommen. Og så giver vi ordet til Esther, og I må godt give hende en hånd. Tak for det. Ja. Så er vi endelig nået til den 7. maj, og det har været virkelig hårdt, men jeg tror, jeg taler på alles vegne, når vi siger, at vi har glædet os rigtig, rigtig meget. Nogle gange opstår der nogle skøre idéer i mit hoved, og så er det bare hamrende fedt at opleve, at der er så mange, der er med på den, og at Henrik også gav et grønt lys. Så vi vil gerne byde velkommen til den her musical, som vi har kaldt At gå med Gud. Vi skal følge en kristen kernefamilie, og der er også møde med forskellige ikke-kristne og udfordringer i deres kristne liv. Det er en realistisk historie, og jeg håber, at der er mange af jer, som vil kunne relatere til nogle af de ting, som vi skal opleve på scenen. Ja. Vi har ingen fancy kulisser, og vi har ingen vilde kostymer, og vi er langt fra professionelle. Det er 100% sikkert, at vi kommer til at lave fejl, vi kommer til at glemme replikker og ramme skæve toner. Men vi har et budskab, vi gerne vil ud med, og det er det, der skal være i fokus. Vores mål er at sætte tanker i gang, og det kan godt være, at I bliver nødt til at finde domsebladet frem undervejs også. Men rigtig, rigtig hjertelig velkommen. Vi håber, at I nyder forestillingen. Det er helt fantastisk med den skønne opbakning i salen her. Der er en dør bagved, som jeg nok har fundet ud af, og ellers er der 2 nødudgange her, i tilfælde af, at det skulle blive nødvendigt. Altså, efter en time, så er der en pause på 20 minutter. Yes. Ja, der er vel ingen af jer, der er i tvivl om, at det er en stor glæde for os begge to, at hele familien kan være samlet til en begivenhed som denne. Inge og jeg har glædet os i lang tid til at få jer alle se igen, og tak skal I have. Det betyder meget for os at fejre Inges 70-års fødselsdag med de mennesker, vi holder af og elsker. Og vi ser frem til denne dag med stor glæde. Vi håber, vi får en hyggelig dag sammen, og at gamle, såvel som unge, kan nyde hinandens selskab. Jeg er nemlig for, at Gud har givet mig 46 år sammen med Inge, og med hans vilje fortsætter vi gerne. 70 er jo ingen af dem. Og Inge, du bliver bare dejlig for hver dag. Tak for din tålmodighed og vildhed. Du har måttet stå med væk for det der værd, men du er stadig lige så cool, som du altid har været. Og i dag skal du bare slappe af og nyde at blive vartet op, for det fortjener du. Og jeg skal nok til opvasken af. Er du stadig glad for dit studie, Johan? Ja, men det kører bare derudad, og så sidste år skal jeg nok gå. Ja, muligt. Hvad så bagefter? Ja, altså så må vi se, om ikke nogen har lyst til at ansætte mig. Ja, sådan en brug for frisk og frejlig fyr som dig, må ikke der er en eller anden, der venter derude. Ja, det kan vi selvfølgelig ret i. Ja. Men hvad med dig og Naja? Hører jeg nogle bryllupsjonger i fjernen? Ja, det ved jeg jo aldrig om. Nej, det skal jeg slet ikke blande mig i. Det er jo ikke... I hvert fald det er et sæt par. Det er
Hej Anna. Hvordan går det med dig? Det går meget godt. Jeg er lige startet på en café nede i byen, så det er ret spændende. Har I noget godt at byde på? Vi har verdens bedste gulerodskage. Okay, hold da op. Det må jeg smage på tidspunkt. Den kan virkelig anbefales. Der er ret god service dernede. Ja, når alle arbejder der, så... Ja, det er et ret fint sted. Og jeg har faktisk fået en ret god veninde dernede. Jeg var lidt bekymret, da mine venner de rejste ud i verden, eller begyndte at studere i byen eller noget, men det skal nok gå. Lykke med det i hvert fald. Tak. Hvordan går det med mor? Det går kun en vej. Hun ser ud til at hygge sig i dag. Det er jeg sikker på, hun gør, men det er ikke sikkert, at hun kan huske så meget i morgen. Men man er fokuseret på de små oplevelser og leve i nu. Ja. Men det er da hårdt. Man kan bare se på i magtesløshed, mens hun bliver dårligere og dårligere for hver dag. Og hun forstår det ikke af sig selv. Det mindste det er forfærdeligt. Lige før kom hun i Hans. Jeg tror ikke, hun kan huske det. Nej, det er ikke en eneste episode. I går fortalte hun mig 8 gange om naboen til hendes barndomshjem, som var sådan en skidkar. Og hun er svært at finde rundt selv derhjemme. Det er sørgeligt, det skal gå sådan. Har I, eller har du tænkt på hjem for demente? Ja, det har jeg godt overvejet. Men jeg forsøger at holde hende derhjemme så længe som muligt. Ja, det kan jeg godt forstå. Og så fokuserer jeg på, at vi trods alt stadigvæk har hende. Ja, det er det vigtigste. Ja, jeg tænkte på, om vi ikke skulle synge Det er så yndigt at følges ad. Godt nok har I været gift i mange år, men det er jo et dejligt løfte, der stadigvæk står fast. Stig og Johan, vil I spille til? Ja, når vi nu er samlet alle sammen, så synes jeg, vi skulle benytte anledningen til at få taget nogle familiebilleder. De er jo så dejlige at have. Så hvis vi nu starter med at få Søren og Inge med her om den anden side, og Ole han har taget sit kamera med, og han vil rigtig gerne tage billeder. Så starter vi med Søren og Inge i midten, og så tager vi deres børn. Marianne og Per. Og så har vi Johan og Emilie og Alma, og så skal vi selvfølgelig også have Naja med.
kunder. Jeg trænger så til et bad. Ja, samme her. Timerne, de bare snegler sig afsted. Og Camilla, hun har været frygtelig i talen i dag. Det hjalp nok heller ikke, at jeg lettede i stedet til mærken. Nå, det var det, jeg kunne høre. Det lød lidt voldsomt. Ja, let's live. Skal du lade noget spændende her i weekenden? Jo, det er nok det sædvanlige. Jeg tror, jeg tager i byen med et par venner, og så ser vi, hvad der sker. Hyggeligt. Ja. Du skal da med. Det er lidt for dårligt, at vi har kendt hinanden i 3 uger, og vi har ikke været ude at drikke sammen endnu. Altså, egentlig så drikker jeg ikke. Seriøst? Hvordan kan det være? Kan du ikke lide alkohol? Hvad er du for en? Altså, jo, jeg kan godt lide det. Jeg synes, det smager fint. Jeg får da også et glas, hvis vi får gæster eller noget, men jeg drikker mig ikke sådan fuld. Det skulle du ellers prøve. Alting er meget sjovere, når man har fået et par genstande indenbords. Og lige pludselig så virker alle fyre bare lidt mere attraktive. Så alkohol, det er helt klart et plus. Men en gang skal jeg være den første. Skal du med på lørdag? Altså, der er en grund til, at jeg ikke drikker. Det er fordi, jeg er kristen. Tak pis på mig. Sådan rigtig kristen. Går du i kirke? Beder du hele tiden? Altså, vi beder da. Vil så sige, du er en jomfru? Ja, det er jeg. Jeg troede ellers, de var uddøde. Mener du helt seriøst, at du aldrig nogensinde har været sammen med en fyr før? Nej, det har jeg ikke. Wow, jeg er virkelig ondt af dig. Det er jo trist. Hvorfor har du ondt af mig? Sex er jo Guds gave til folket, så hvorfor ikke bruge den? Altså, jeg er enig med dig, at det er en gave fra Gud, men jeg synes, man misbruger den, hvis man går seng med en tilfældig fyr nede i byen. Det hører hjemme i ægteskabet. Men vil det så sige, at jeg kun må have sex med min kommende mand, som jeg ikke engang kender endnu? Så hvis jeg først møder om 10 år, så skal jeg leve i cølibat indtil da? Altså ja, det er det Gud, han siger om sex. Godt, jeg ikke er kristen da. En partner hele livet, så får man jo ingen erfaring. Altså, jeg ser sådan på det, at man giver en stor del af sig selv, når man har sex. Og det er noget meget værdifuldt, noget som du skal dele med en person. Og Gud, han vil gerne have, at vi bruger din gave med omtanke. Hvis jeg går i seng med en masse tilfældige fyre fra byen og alle andre steder, hvad har jeg så tilbage at give til ham, som jeg skal dele resten af mit liv med? Jeg kan godt se, at vi ser lidt forskelligt på det her. Og jeg respekterer selvfølgelig din holdning. Og det er der sødt at blive jomfru. Men det der med sex med hjemme i ægteskab eller ikke, det er ikke lige mig. Jeg regner med at svore Frederik fra min gamle gymnasieklasse på lørdag. Og han har kigget efter mig et par gange i den her uge, så jeg tager det som et ja. Okay. Ja. Nå, men vi kan lige snakkes ved i morgen omkring lørdag. Vi ses. Ja. Hej. Gud, hjælp mig til at sige det rigtige. Hjælp mig til at holde fast ved dit ord. Jeg har bare været ved tandlægen, jeg har glip af noget. Hey, vi ved bare forholdsvis tysk. Klamt. Okay, min mor fatter ikke, at jeg kan fordrage min krald. Helt ærligt. Det både smager og lugter af fisk. Jamen, det er fisk. Det gør det heller ikke bedre. Jeg tror, jeg skal med ud. Måske du kan give den til Lykke, hun har nemlig aldrig mad med. Nå ja, for mad er jo så dyrt. Hun bruger i hvert fald ikke sine penge på tøj. Nej, det ligner noget, hun har arvet fra sin mormor. Altså, jeg synes at det er en meget sød bluse. Ej, ven, det synes du ikke. Altså, den kunne måske se meget pæn ud på en anden en, men den hænger lige frem på hende som en sæk. Har hun ikke tabt sig? Jo, faktisk ret meget. Måske tror man bliver populær af en vaccin. Har hun det? Hvis det har jeg slet ikke lagt mærke til. Altså, det ved jeg da ikke, men hun siger altid nej til kage og fredag og sådan noget. Wow. Men okay, hun har også altid været lidt udenfor. Det er jo heller ikke vores problem. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at tabe mig lidt. Måske kunne jeg begynde at løbe. Og jeg hader løbe, man sveder bare helt vildt meget. Bare lad være med at løbe så hurtigt. Det er rigtigt, at løbetøj, det ser bare så grimt ud. Ej, jeg fik en vildt flot sportstop her i fødselsdagsgave. Vi kan finde den på nettet til dig. I en anden farve end min selvfølgelig. Ja, det er klart. Jeg tror også lige, jeg går på toilet. Hej
Hej. Er du okay? Ja. Sammen. Er du okay? Ja, jeg har det fint. Jeg var lidt træt. Har haft en dårlig dag. Ja, jeg har bare tænkt på, at du har været lidt udenfor og sådan lidt trist på det sidste. Er det noget nyt? Nej, okay, ikke på den måde ment. Men altså, jeg har bare lagt mærke til det. Forresten, det er en rigtig sød bluse, du har på. Tak. Helt sikkert. Jeg prøver virkelig, far. Jeg prøver at lade som om, at det er okay, at du ikke er her mere. Det er nok, at mor hun sidder fast i sorg, men jeg bliver nødt til at være stærk. Det var dig, der lærte mig at være stærk og være fuldstændig ligeglad med, hvad andre siger, men de kan ikke lide mig, og sådan er det. Det er heller ikke deres skyld, det men. Jeg var ude og løbe 3 kilometer i dag, og jeg har kun spist 146 kalorier. Vil du have været stolt af mig, eller vil du ligesom mor sige, at jeg bare skulle tage mig sammen og spise noget mere? Ikke at det betyder noget for hende, der går dage, hvor vi knap nok snakker sammen. Jeg savner dig virkelig, far. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at snakke til dig, når jeg godt ved, at du ikke er her. Det er fordi, jeg er dum og mærkelig og kikset og akavet og uduelig og uelsket. Det kunne beslutte sig så? Ja, men det så godt nok lang tid. Mor? Hvad er der? Jeg vil bare sige, at jeg er kommet hjem. Det kan jeg godt se. Havde du en god dag i skole? Ja, det var meget fint. Vi skal snart have en læseprøve. Jeg er ikke så nervøs. Nej, det er klart, at det er meget fint. Ja. Kan du ikke bare lade det ligge? Det kan jo ikke bare ligge her og flyde, vel? Har du afleveret nogle jobansøgninger i dag? Skal vi ikke bare aftale, at du ikke bærer dig mere lykke? Du skal nok selv finde ud af det. Det har jeg hørt før. Skal I lave sådan nu i aften? Jeg tror, at der er bibelstudie. Jo, og forresten, Alma skal have kage med. Jamen det? Ja. Det håber jeg, at selv at skrive på. Hvad I hentet så? Ja, jeg tror Oscar kommer 7:15. Fint. Har I nogle planer i aften? Nej, det har vi faktisk. For en gang skyld ikke. Eller det vil sige, det har vi. Men det må være en god kop kaffe og en creme til. Skal du lave noget i aften? Hvad skulle det så være? Jeg tænkte bare på, om du har lyst til at gå en tur. Nej. Jeg har hovedpine. Hvor tykker I se. Kunne være, du skulle være med at drikke så mange af den her, så. Så går jeg selv. Og jeg bliver nok væk lang tid.
Ja, jeg vil gerne dele nogle vers mere fra Matteus evangeliet kapitel 9, vers 35 til 38. Der står sådan her. Jesus gik omkring i alle byerne og landsbyerne, underviste i deres synagoger, prædikede evangeliet om riget og helbredte al sygdom og lidelse. Da han så folkeskarne, ynkedes han over dem, for de var vanrøgtede og forkomne som får uden byrde. Da sagde han til sine disciple, høsten er stor, men arbejderne få. Bed derfor høstens herre om at sende arbejdere ud til sin høst. Ja, jeg var nede i en tur i byen i dag, og der så jeg alle mulige mennesker. Mennesker, som er interessante, mennesker, der er undervejs, mennesker, som man ikke kender, og rigtig mange af dem mennesker, som ikke lever med Gud. De her vers, de provokerer mig helt vildt, fordi de viser, at jeg har et ansvar. Vi har et ansvar, alle sammen. De var meget relevante på Jesu tid, men det er de sandelig også i dag. Jeg tænker, hvis vi sætter os 2 og 2 og taler lidt sammen om det her, så kan jeg godt tænke mig, at I taler lidt om, hvad siger den her tekster? Hvad vil Gud gerne sige til dig gennem det her ord? Kalder han på dig, og hvad kalder han dig så til? Er der noget, der han vil have dig til at gøre? Hvis vi lige sætter os sammen 2 og 2 og taler sammen i en 10 minutters tid, tænker jeg. Jeg kan til at tænke på min veninde, Sandra, en kollega, jeg arbejder med, der vil læse versene op. Og det med får uden en hyrde, det passer virkelig godt på hende. Hun gør bare lige som det passer hende, og tænker slet ikke over konsekvenserne. Det værste er, at hun kan ikke se, at der er noget galt. Ja, men jeg tænker lige præcis, altså, der står også i teksten, at Jesus han ligefrem ynkes over, altså han er ondt af. Ja, og det er sådan, jeg har det med Sandra, men hun er ondt af mig. Hvordan det? Fordi jeg er kristen. Hvorfor? Ja, hun synes, det er synd for mig, ikke at have sex før jeg er gift. Nå, ja, den har jeg også godt hørt en hel gang fra mine ikke-kristne kammerater. Men det er bare lidt svært at snakke med hende om det, fordi hun er lidt overfladisk. Altså, jeg tænker, kan du invitere med til ugen, for eksempel? Jeg tvivler på, om hun gider. Hun har lige inviteret mig i byen her i weekenden. Jeg ved bare ikke rigtig, om det er en god idé. Altså, jeg plejer nogle gange at tage med i byen. Jeg drikker mig selvfølgelig ikke fuld, men så tager jeg med, og så er jeg sammen med mine kammerater, og så tager jeg en øl eller 2. Og så får man nogle dumme kommentarer undervejs, men det tager man med. Og så nogle gange, når vi har fået lidt indbords, så bliver de lidt mere åbne, og så kan man tale med dem lidt dybere. Også nogle gange Gud. Okay. Wow. Det er jo egentlig ret fedt. Altså, jeg tænker lidt, altså, det er mere uden at muligheden at gribe, når den er der. Ja, det kan du have ret i. Måske skal du prøve at tage med hende. Jamen, det kan du jo gøre. Og så må du huske, at Gud han er også med i det her. Ja. Og jeg vil meget gerne bede for dig, hvis det er. Tak. Jeg synes bare, det er så svært, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Eller okay, jo, jeg ved godt, hvad Gud gerne vil have, jeg gør. Men det er bare så svært. Det kan jeg godt forstå. Gud leder så han til dem, som på en eller anden måde uden for de lidt skæve personligheder, som andre ikke rigtig bryder sig om, eller gider snakke med. Ja. Men det er bare så irriterende, fordi jeg har de her 2 bedste veninder, som hedder Alberta og Maja. Og jeg ved bare, at de ikke vil reagere positivt. Hvorfor ikke? Det lyder vildt led, når jeg siger det her. Men Lykke er ikke en af de populære i klassen. Og hvis jeg begynder at snakke med hende, så går jeg ned på hendes sociale niveau. Og så er jeg jo heller ikke populær længere. Og det er jo sådan lige indtil, at der er nogen, der laver om på reglerne. Hvad mener du med det? Jeg mener, der vil blive ved med at være hierarki, hvis der ikke er nogen, der gør noget. Ja, det er jo selvfølgelig meget det. Skal vi ikke lige bede sammen, inden vi smider hans navn?
så det går nok. Hov, der er Frederik! Hvem er det? En fyr, synes han, og hun er lun på. Hun satte sig på at score ham i aften. Bestemt. Findes der, da jeg ikke slår ham på det her. Jeg er lige nødt til at advare mig. Okay. Hej! Hvor sikkert. Se, hvad vi har. Sandra, siger du ikke drikker? Hvordan kan det være? Altså, jeg foretrækker at huske i morgen, hvad jeg har lavet i dag. Det er sige, du får det, jeg har glemt alt. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg køber lige en cola. Hvad skal I tage? Jeg køber cola? Nå, du skulle også køre ind. Nej, det skal jeg ikke. Jeg drikker bare ikke. Nå, okay, fair nok. Jeg leger taxichauffør for et par kammerater, så ikke noget skudt til mig her. Fornuftigt. Jeg vil snakke her, jeg kan få brug for en taxichauffør. Ja, præcis. Men jeg hedder Magnus. Alma? Er du her med nogle venner, eller? Ja. Men man får ikke mange fornuftige ord ud af dem lige nu. Det kan du have ret i. Hvor er du henne? Ja, det gør jeg. Det har jeg altid gjort. Arbejder på en café i byen. Hvad med dig? Jo, men altså, jeg bor også, men kommer ind fra Bornholm og læser til lærer her i byen. Jeg tror bare, at der skulle ske noget andet, og så flytter jeg herover. Men jeg kender ikke rigtig nogen, der flytter til. Wow. Sejt. Men du sagde, at du ikke drikker. Er det en personlig årsag, eller kan du ikke lide det? Altså, det er fordi, jeg er kristen. Okay. Og så har jeg en værdi, som jeg gerne vil leve efter at drikke mig i hejlet. Det er ikke lige en af dem. Okay, så du er sådan en rigtig kristen? Jeg ved ikke rigtigt, at man kan snakke om rigtig eller forkerte kristen. Enten så er man det, eller også er man det. Og hvornår er det så? Når man tror på Gud og tror på, at man har brug for hans tilgivelse for sine synder, for at blive frelst. Så det er det, du tror på, eller? Ja. Okay. Det har møder man godt nok ikke mange af. Nej, det gør man nok ikke. Men det findes altså. Altså, jeg synes jo også, det er interessant med religion og sådan noget ting, men altså, jeg er jo også kristen. Jeg er jo døbt, og jeg er konfirmeret, men det er jo ikke fordi, jeg sidder og beder hele tiden. Kristen? Hvad betyder Jesus for dig? Jesus? Det er ham med korset, ikke? Jo. Altså, jeg ved ikke rigtigt, om jeg tror på ham. Altså, det virker lidt mærkeligt, ikke? Og så ham der med arken og syndflod og sådan noget, ting, og en skabelse på 7 dage. Altså, en skabelse kan det jo ingen mening. Jeg tror ikke, for mig handler det ikke så meget om beviser, men det handler om tro. Og det er bare ikke altid, der kan bevises. Jeg har bare brug for noget lidt mere sådan håndgribeligt, ikke også? Ellers så bliver det så uhåndgribeligt. Det har jeg også hørt før. Men jeg tror på, at Gud findes, og jeg tror på, at han har skabt os. Men jeg vil aldrig kunne bevise det for dig. Altså, jeg tror også på, at der er mere mellem himmel og jord. Ja, jeg ved bare ikke rigtig hvad. Hej, Marius! Godt at se dig! Hej! Kender I hinanden? Ja, vi har gået på efterskole sammen. Ja, det går nok ikke, at du ligger inde på Alma i aften. Hun er nemlig kristen. Ej, Sandra, hvad siger du bare? Så ved han, hvad han går ind til. Og forresten, så sagde Frederik, at du gør det i aften. Okay. Hallo. Ja. Der har vi så grund til, at jeg ikke drikker. Ja, okay. Hallo. Men altså, Sandra har også altid været kendt for at være sådan lidt, du ved... Lidt hvad? Meget festlig. Løs på tråden. Ej, hvor er det trist. Jeg synes virkelig, det er sørgeligt. Hvorfor vores kultur bliver sådan her? Det er bare lidt for overfladisk, synes du ikke? Ja, pisse Gud! Vi ses! Sandra, hvor skal I hen? Ja, hvad tror du? Vi skal da hjem til Frederik. Ej, Sandra, lad nu høre. Lad være med at misbruge dig selv. Lad være med ham, tror jeg ikke misbruge dig heller. Det har jeg jo ikke noget imod. Sandra, jeg mener det. Du kommer til at fortryde det senere i livet. Ja, klart. Vi ses på mandag. Hej! Hey, hvor skal du hen? Undskyld, jeg har bare ikke lyst til at være her mere, men tak for snakken. Alma!
Jeg tror bare, jeg går til Lykke. Seriøst? Ja. Nu har du opfordret dig virkelig for holdet. Hej Lykke. Hej. Har du en makker? Nej. Okay, så er det dig. Kunne du tænke dig måske at starte? Det er altså virkelig ikke særlig godt. Nej, det skal du ikke tænke på. Jeg krasser mit hurtigt, når det går. Okay. Jeg har skrevet det til min far. Jeg savner dig og tænker på dig hele tiden. Der går ikke en dag, hvor du ikke dukker op i mine tanker. Jeg ved ikke, om du kan høre mig. Jeg vil ikke vide det. Jeg vil ikke ødelægge min illusion. Illusion, det er jo det, du er. For du er ikke her. Du er ikke her, hvor du burde være. I et splitsekund forandredes vores liv. Forandredes dit og mit og mors. Hvilket liv har vi nu tilbage? Kan du fortælle mig det? Hvorfor bliver jeg ved med at vende mit blik mod skyerne mod himlen, når jeg ikke tror på, at den findes? Hvis der er en Gud der, hvor du er, så fortæl ham, at en Gud, der tager en far fra hans familie, er en ond Gud. Du fortjener det ikke, men jeg kan ikke ændre det. Nu har jeg altså ikke lyst til at læse mit. Men det var virkelig flot skrevet. Jeg vidste ikke, at du stadigvæk var så ked af det. Tiden lærer ingen sove stille, du tror. Hvordan har din mor det? Skulle du ikke læse dit digt? Nej, hvordan har din mor det? Betyder det noget? Ja, selvfølgelig gør det det. Hun har det ikke godt. Vi snakker ikke rigtig sammen, og slet ikke om ham. Det er virkelig ked af at høre, Lykke. Okay, nu er det ikke, fordi jeg vil blive påtrængende eller noget, men hvordan har du det? Jeg har lagt mærke til, at du har været rimelig ked af det på det seneste. Kan vi bare lige meget af, hvis ikke snakke om det nu? Nej. Det forstår jeg godt, men hvad nu, hvis jeg kommer hjem til dig en dag? Nej, det er du altså ikke. Hvad så, hvis du kommer hjem til mig, ligesom i de gamle klasser? Mener du det? Ja. Jeg tror, det vil sige. Det er lige meget. Tak, Emilie. Det er Marius fra Lørdags. Hej. Ja, undskyld, jeg skal ringe til dig. Jeg fik dit nummer af Sandra. Jeg blev bare lidt bekymret for dig. Du virkede ret oprevet, da du gik. Og så fik vi heller ikke rigtig sådan sagt ordentligt for det. Det må du altså undskylde. Det var ikke, fordi jeg ikke ville snakke med dig. Ja, det er helt okay. Men hvordan har du det egentlig? Jeg har det fint. Jeg ligger bare slappet lidt af. Jeg lige kommet hjem fra arbejde. Hvad med dig? Jo, samme her. Altså, jeg skal til fodbold her lidt senere. Men går du egentlig til noget? Nej, ikke sådan rigtigt. Eller jo, jeg kommer i sådan en kristen ungdomsklub, hvis det gælder. Okay. Hvad vil det sige? Ja, vi mødes sådan en gang i ugen, og så snakker vi sammen og deler vores liv med hinanden, og så synger vi og beder og læser Bibelen og sådan noget der stil. Okay, det lyder faktisk meget spændende. Altså, du må gerne komme med. Hvis du kan tænke dig at se, hvad det er for noget. Ja, altså, nu er jeg ikke sådan super kristen, men jeg vil tænke over det. Altså, nu er der jo ikke rigtig nogen, der sådan er super kristne. Der er i hvert fald ikke nogen af os, der har alle svar. Og hvis du har nogle spørgsmål omkring tro, så kan du i hvert fald godt tage det med der. Folk er meget åbne. Okay. Finder, at du skal i hvert fald have tak for tilbuddet. Altså, jeg håber virkelig ikke, det virker alt for mærkeligt, at jeg sådan ringer til dig. Jeg synes bare ikke, at vi bliver rigtig færdige med vores snak. Altså, det er helt okay. Det er slet ikke noget problem.
Ja, jeg må nok hellere se og smide til fodbold, så. Du må have en god aften. Det var hyggeligt, René. Så må du lige se, om du er med til det der LMU. Ja, hvad er LMU? Ja, altså den ungdomsklub, jeg kommer i. Nå, ja. Jo, du hører fra mig i hvert fald. Og tak for snakken. Ja, hej hej. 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 Det er nu så hyggeligt, at I unge mennesker vil komme og besøge os. Det er dejligt at se jer igen. Ja, jeg tror, det glæder os. Jamen, i lige måde, vi har sådan glædet os til at komme, fordi jeg har sådan et dejligt hjem, og vi føler os bare så hjemme, når vi er her. Det er dejligt at høre. Jeg kan forestille mig, at I to også en dag får et rigtig dejligt hjem. Og vi to, vi deler vores kærlighed til Philips ting, og det tager jeg også med. Ja, nu må vi jo lige se, om jeg kan få Johan overtalt til, at der skal stå helt her af porcelænsskat i vindueskarmen. Ja. Nå, jeg tror, jeg kan ud af det. Skal du have noget hjælp? Ja, det må du meget sammen. Det var altså en dejlig pige, du har fundet dig, Johan. Ja, det er der ikke nogen tvivl om. Men altså bedstefar, jeg tænkte på, hvordan vidste du, at farmor var, lad os sige, den eneste ene? Den eneste ene? Ja, altså det er bare det der med at gifte sig, det er sådan en stor beslutning, pludselig at være sammen hele tiden. Du tænker på at fri til Naja? Ja, altså, jeg vil nok gerne giftes med hende en dag, og jeg kan mærke, at hun presser lidt på, men jeg er bare i tvivl. Altså, det er ikke fordi, jeg ikke elsker hende, men jeg synes bare, det med ægteskab er så skræmmende og forpligtende. Jeg sagtens følge dig. Før jeg friede til Inge, der brugte jeg også rigtig lang tid på at forestille mig alt muligt, der kunne blive et problem i vores selvskab. Og det skræmte mig rigtig meget. Men så tror jeg bare, at jeg fandt ud af, at jeg kunne ikke forestille mig et liv uden Inge. Og så bad jeg ud om, at jeg må træffe den rigtige beslutning. Og det er jeg sikker på, at jeg gør. Det virker også bare, det virker så rigtigt, når du taler om det. Men jeg synes bare, det er som om, at det forventes, at jeg er afklaret og ved, hvad jeg vil. Altså, vi har været kærester i 5 år nu, og det er som om, vores omgivelser mener, at det er på tide, at vi gifter os. Hvad omgivelserne mener og forventer, det må du ikke have styr af i en så vigtig beslutning. Jeg vil dermed råde dig til at lægge dig til Gud, og så tage dig al den tid, som du har brug for. Tak, bedstefar. Du giver mig bare for så mange gode råd, men jeg synes bare, det er svært. Det må man gerne synes. Også selvom man er 25 eller 75 for den sags skyld. Tak. Du virker altid så sikker og afklaret. Tro mig, Johan, det er ikke. Men livet var lært, men det kan ikke betale sig og bruge alt for meget tid på at bekymre sig. Jesus har sagt, at vi må få lov at komme til ham med det, der tynger os, og så vil han tage sig af det. Tag nu din bedstemor, for eksempel. Jeg vil bruge rigtig lang tid på at bekymre mig om hende og vores fremtid sammen. Og jeg skal lære lidt meget om det noget, der tynger mig rigtig meget. Men havde det ikke været for Jesus, så havde det været dobbelt så svært. Og selvom jeg er oppe i åren, så må jeg få lov at komme som et barn alligevel. Ja, jeg er et barn, der stoler på sin far og på, at han ved, hvad der er bedst for en. Lige præcis. Nå, men det er vist også ved at være tid til, at vi skal sige tak for i dag. Ja, det var så godt at se mig. Jeg ved godt, jeg har sagt det før, men du har altså bare den dejligste familie. Ja, ikke? Jo, men jeg kan godt mærke, at din farmor har fået det værre. Jeg skulle hjælpe hende med virkelig mange ting ude i køkkenet, og hun så bare overhovedet ikke mærke det. Men altså, i det mindste har hun stadigvæk sin mildhed og sit gode humør. Ja, det er virkelig også taknemmelig for. Jeg ville ønske, at jeg havde noget at kende mine bedsteforældre. Det forstår jeg godt, men jeg deler gerne det. Tak. Jeg føler også bare, jeg har kendt dem hele mit liv. Ja, og de er virkelig også glade for dig, og det fortæller de mig gerne så tit som muligt. Se nogle idioter!
Hvad bilder man sig ind? Kan man ikke engang få lov til at gå hjem efter et fredeligt besøg af sine bedsteforældre? Hvor lavt kan man synge det? Johan, stop! Jeg har virkelig ikke brug for, du råber lige nu. Undskyld. Er du okay? Hvorfor skal det være sådan her? Hvorfor kan vi ikke bare leve i fred med hinanden alle sammen? Det er fordi, at vi er mennesker. Han vil tørre være tårer af jeres øjne, og døden skal ikke være mere. Ej eller sorg, ej eller skrig, ej eller pine skal være mere. Til det, der var før, er forsvundet.
Ja, det har jeg sagt et par gange. Jeg tror godt, han kunne være min type. Hvad skete der med Frederik? Frederik? Nå, ham? Nej, det gik ikke alligevel. Men han var fin nok som one night stand. Men hvis det ikke kommer til at gå med Lukas, så har jeg stadig Frederiks nummer, hvis du... Undskyld, kan vi ikke snakke med andet? Jo. Er du lidt snapper? Nej, jeg synes bare altid, det er særlig rart at snakke om. Okay, jamen vi kan da også bare snakke om Bibelen i stedet for. Ja, altså... Det var en joke. Jeg var til barnedåb her i weekenden, så jeg tror nok lige, jeg har opbrugt min kristendomskvote for de næste par år. Skal du med ned til bussen? Nej, jeg har faktisk nogle ting, jeg skal ordne i byen. Fedt! Skal du have selskab? Jeg skal ikke noget før kl. 8. Altså, egentlig så var det meningen, at... Hej, Marius! Nå, ej, hvor hyggeligt. Nå, men vi snakkes ved i morgen. Vi ses. Hej, hej. Hej. Og tak fordi du ringede. Ja, jeg synes, det kunne være hyggeligt at ses igen. Ja da. Nå, har du lavet noget spændende? Ikke sådan mere end sædvanligt. Hvad med dig? Har du været til den der kristne ungdomsting? Ja, det var det faktisk lige i går. Okay. Hvad lavede I? Var det godt? Ja, det var rigtig godt. Vi snakkede sådan en del om tro, og også lidt om, hvordan man som kristen nogle gange kan tvivle på, om det er sandt alt sammen. Okay. Så det vil altså sige, at jeg er kristen, I heller ikke altid sådan er helt sikker på, hvad det egentlig er, I tror på? Nej, jeg synes også, det kan være svært at tro. Ja. Man vil så gerne have noget håndgribeligt, så man kan holde fast i, men sådan er det bare ikke med tro på Jesus. Tro, det handler netop om at tro på noget, selvom du ikke har beviser for det. Det strider bare sådan ret meget mod videnskaben. Ja, det har jeg også hørt før. Og selvom jeg virkelig gerne kunne bevise for dig, at Gud findes, så kan jeg ikke. Det er bare noget, du må tro på. Ja, det har jeg bare sådan lidt svært ved at forstå. Så diffust. Ja, det forstår jeg godt. Men jeg er virkelig glad for, at du er åben og stiller så mange spørgsmål. Men er det så vigtigt for dig, om jeg er kristen eller ej? Ja, det er det. Hvorfor? Fordi jeg holder af dig, og jeg vil bare det bedste for dig, og jeg er overbevist om, at det bedste det er at høre Jesus til. Altså, hvis det betyder så meget for dig, så vil jeg da gerne tage med til et af de her møder der. Mener du det? Ja, altså bare for at se, hvad det er. Ja. Fedt. Det var... Jeg forstår det ikke. Jeg er vant til at have så mange krav og regler til mig selv, som jeg skal overholde. Hvorfor har Gud ikke det? Lykke, jeg tror, du prøver alt for hårdt at leve op til alle andres forventninger. Og ikke mindst til dine egne forventninger også. Jeg har godt set, hvordan du nogle gange piner og sulter dig selv, for at leve op til nogle fuldstændig umenneskelige krav. Og så bilder du dig selv ind, at det hele er okay. Men det er det jo. Jeg føler mig stærk. Jeg føler, at jeg har kontrol, hver gang jeg har smidt mad ude i skolen eller været ude og løbe en tur. Det giver mig en anden form for kontrol og overblik, og det har jeg virkelig brug for, at der ikke. Der har ikke styr på en skid i mit liv, og heller ikke i min mors. Men tror du nogensinde, at du bliver tilfreds med dig selv? Nej. Jeg ved godt, det lyder dumt, men det giver bare en anden form for mening i livet alligevel. Hvilket? Ja, at prøve på at blive perfekt, også selvom jeg aldrig bliver tilfreds. Det lyder godt nok som en hård mening med livet. Har du et bedre bud? Altså, nu kommer jeg fra en kristen familie. Ja, nu du siger det. Seriøst, du har jo verdens mest perfekte kristne familie.
din søster er så sød, og din far er mega flink, og din mor ligger ikke dagen lang på sofaen og bæller øl. Undskyld, men du ved bare ikke, hvordan det er, når man ikke er lige så privilegeret som dig. Men tror du virkelig, at vores familie er så perfekt? Sådan ser det ikke i forhold til min. Ej, altså bare fordi man har en kristen familie, behøver det ikke at betyde, at man ingen problemer har. Jeg er for eksempel rigtig tit irriteret på min storesøster, som er 21, og min mor, hun er rigtig stresset tit. Og jeg kender mange kristne familier, som har rodet i deres liv. Men jeg tror måske, at vi har været heldige i vores familie. Og så har vi jo tro på Jesus, som binder os sammen på sådan en helt speciel måde. Der er i hvert fald ingenting, der binder min mor og mig sammen overhovedet. Jeg virkelig ønske, der var noget, jeg kunne gøre. Nej, undskyld. Det var altså virkelig ikke for... Jeg vil ikke virke utaknemmelig eller strid. Det var bare min måde at reagere på. Og du har virkelig gjort meget mere for mig, end der er nogen, der har gjort i lang tid. Tak. Men... Altså, du skal huske at tænke på, at Gud vil dig. Og det vil jeg i hvert fald også. Tak, Emilie. Du siger meget. Ja, nu også det der se at komme hjem af, det var rigtig dejligt at være sammen med dig, ligesom i de yngre klasser. Ja, tak fordi du kom i dag, Lykke. Det var virkelig hyggeligt her. Det var virkelig dejligt, at du kom hjem i dag, Johan. For der er faktisk noget fra, jeg gerne vil så det til alle tre. Du er da vel ikke gravid, mor? Nej, Emilie, jeg er ikke gravid. Det handler om mit arbejde. I ved godt, at jeg er virkelig glad for mit arbejde. Men jeg har haft en oplevelse af, at Gud for det sidste har mindet mig om, at jeg har brugt alt for meget tid på mit arbejde. Det har også betydet, at det børnearbejde i kirken, som jeg har været med til, der har jeg slet ikke haft overskud til. Og jeg har brugt alt for lidt tid med hende. Så far, jeg har bedt rigtig meget over det, og nu er vi faktisk blevet enige om, at jeg siger op. Tak for det, mor. Vi snakker også om, det kunne blive relevant i forhold til min mor. Jeg tror ikke, min far er helt klar til, at hun tager på plejehjem, så indtil da får hun nok brug for en ekstra hold. Men kan I så få det til at løbe rundt, sådan økonomisk? Altså, vi kan sagtens klare os på fars økonomi. Jeg tror bare, det handler om at leve lidt mindre luksuriøst. Og det er nok bare sundt. Ja, det kan du nok have ret i. Jeg tror, det er en rigtig god beslutning for dig, mor. Har du lagt mærke til, at du har haft lidt meget at se til på det sidste? Jeg håber virkelig ikke, at jeg har taget alt for meget opmærksomhed fra jer. Jeg ved godt, at jeg til tider har været virkelig fraværende. Altså, jeg synes jo, du er verdens bedste mor. Og jeg har i hvert fald ikke følt mig forsømt. Tak, skat. I er også det dejligste børnebørn. Altså, jeg mener det virkelig, fordi på det sidste så har jeg snakket en del med en, der hedder Lykke fra min klasse. Og hele hendes familie er en rod. Og jeg synes bare, det er så vigtigt at huske på, at man skal fortælle hinanden, hvor meget man holder af hinanden. Og ja, at hvor godt man har det med hinanden. Altså op, Emilie. Du får næsten din kliniske drille i storebror til at blive helt ret. Jeg synes, vi skal bede for din veninde. Var det ikke en Lykke, du legede med i de små klasser, som mistede sin far? Jo, det er det. Det må virkelig være helt forfærdeligt. Ja, det er virkelig ikke nogen selvfølge, at man har det godt i familien. Altså, vi havde også nogle skænderier, da jeg var teenager, ikke? Jo, Johan. Det kan vi ikke komme fra. Det minder mig faktisk om en sang, vi sang til møde her den dag. Den hedder Min Gud, jeg vil takke. Kender I den? Nej. Nå, men giver du ikke nummer, mor? Jo, det gør det godt. Men hjælp mig, min Gud, til selv
Hej, piger. Jeg skal bare lige ud og købe nogle små ting. Hyggeligt. Ja, hvad med jer? Om det er fordi Trine har kigget på nogle bukser i lang tid, og så spurgte hun, om vi ikke ville med ud og købe dem. Ja, for jeg kunne ligesom ikke bestemme mig selv, og det er jo det, man har veninder til. Ja. Og forresten, det der fysikarbejde, vi startede på i sidste uge, Trine hun var syg den dag, så hun har spurgt om, eller vi har spurgt, om hun ikke ville med i vores gruppe. Men man måtte jo egentlig kun være 3 i gruppen, så... Altså, jeg tror også, Asbjørn og Lykke mangler i deres gruppe, så der kan du bare være sammen med dem jo. Ja, du kender jo alligevel Lykke så godt, så det burde jo sagtens kunne få det til at fungere. Men, altså, har vi 3 ikke startet noget sammen? Vi var kun lige begyndt, og vi har kun lige skrevet små idéer ned. Det var ikke så meget. Jamen altså, er det ikke bare det, vi gør så? Altså, så går det jo op. Okay. Super, tak Emilie. Nå, skal vi se på de bukser, eller hvad? Ja. Vi ses i skole. Ja, hej.
Lykke. Hvad? Må jeg godt sætte mig på siden af dig? Jeg fik lige en opringning fra Iben, din klasselærer. Ja, jeg ved godt, hvem Iben er. Hun sagde, at der er flere gange, hvor du ikke har været i skole, og hun er bekymret for dig, fordi du virker meget indelukket. Så har hun lagt mærke til, at du ikke rigtig spiser noget inde i skolen. Lykke, vil du ikke godt fortælle mig, hvad der foregår? Interesserer det dig virkelig? Ja, selvfølgelig. Og din mor. Det er jo tid, du finder ud af det. Undskyld. Jeg vidste slet ikke, hvor slemt du havde det. Og jeg må indrømme, at min første tanke efter at snakke med Iben, det var at spille beskeden ud med en flaske eller to. Men der var alligevel noget i mig, der sagde, at jeg skulle gå hen og snakke med dig i stedet for. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har været så ædru. Mor, hvad skete der? Hvorfor lukkede du dig ind, når jeg havde så meget brug for dig? Jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Men jeg er bare så ked af det. Det er jeg også. Lykke, kan vi godt prøve at starte forfra? Jeg ved, at det bliver hårdt, og jeg kan altså ikke love, at jeg dropper ølerne fra i morgen af. Men jeg ved, at jeg har et problem. Men det har du altså også. Hvad mener du? Du bliver nødt til at stoppe med det, du har gang i. Altså, jeg tror, vi har brugt forskellige metoder til at straffe os selv på. Det har bare trukket os længere og længere væk fra hinanden. Har du overhovedet lagt mærke til det?
Om jeg har lagt mærke til, at du står op klokken 5 hver morgen for at nå en løbetur, eller at du aldrig smører din madpakke, eller har forskellige styrketræningsprogrammer liggende på dit værelse. Altså, selvfølgelig har jeg lagt mærke til det. Jeg har bare været virkelig bange. Jeg har ikke vidst, hvad jeg skulle sige til dig. Undskyld. Det har virkelig ikke været min mening at gøre dig ked af det. Jeg har bare haft det så dårligt. Jeg har brug for noget, der kunne give mig en eller anden form for kontrol og overblik. Jeg er bange for, at det har taget overhånd. Vi ringer til en psykolog i morgen. Nej, mor, det har vi ikke råd til. Jo, det har vi. Og desuden så tror jeg, vi kan få tilskud fra skolen. Det er altså bare virkelig vigtigt, at du får det godt igennem. Og desuden, du må altså aldrig være i tvivl om, at jeg altså virkelig elsker dig. Og du er min lille pige, og jeg er bare så stolt af dig. Og selvom jeg har været rigtig dårlig til at vise det. Jeg troede ikke, jeg skulle høre dig sige igen nogensinde. Jeg elsker også dig, mor. Altså, det skal jo ikke afholde dig fra, at der vil tage mig på hjemmelavet pizza. Nej, det er vel min tur næste gang. Nå. Tak for i aften. Det var super hyggeligt. Det har virkelig været hyggeligt. Men forresten, som kristen, så er der vel sådan en masse regler, du skal leve efter, er der ikke? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil kalde det regler. Nok nærmere vejledning. Altså Gud, han ved, hvad der er bedst for mig. Og det går ud over mig selv, hvis jeg gør noget, der er imod hans vilje. Og jeg har heller ikke lyst til at gøre noget, som han mener er forkert. Som for eksempel hvad? Ja, altså jeg drikker mig jo ikke fuld. Og så bander jeg ikke. Og forsøger at lade være med at bagtale andre mennesker. Og ja, så vil jeg med at have sex til at gifte. Sådan nogle ting. Men føler du ikke, at det bare sådan begrænser dig? At du er en slave, som bare skal gøre alt, hvad han siger? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg ved, det lyder skørt, men jeg føler mig virkelig fri, fordi jeg kender Jesus. Fri? Når han kommanderer sådan rundt med dig? Jeg tror, du misforstår det. Jeg skal ikke gøre noget for at fortjene Guds kærlighed. Og det skal du heller ikke. Det hele handler om tro. Og det kommer helt af sig selv, at jeg ønsker at leve efter hans vilje, fordi han har gjort det allerstørste, jeg overhovedet kunne forestille mig. Han har givet sit liv for mig, og hvis jeg bare gjorde lige som det passede mig, så ville jeg misbruge den frihed, som han har givet mig. Ja, altså, jeg synes altså stadig, det lyder sådan lidt mystisk. Thank you.
snakke om Jesus. Ja, der er bare ikke noget, jeg ønsker mere end, at du skal opleve den samme glæde. Der er virkelig også noget spændende og interessant i det, du siger, men jeg synes bare stadig, det er sådan svært. Det forstår jeg godt. Men jeg vil blive ved med at håbe på, at du vil møde Jesus. Det betyder virkelig meget for dig. Ja, gør det. Nå, ja, det har vist til at blive lidt sent. Ja, selvom jeg er 21, så er mine forældre stadig ret beskyttende. Så jeg må hellere se at komme hjem. Ja, men vi kan ikke have de efterlyser. Nej, det kan jeg ikke. Tak for det. Det var rigtig. Hej skat. Mor? Kan vi snakke med dig om noget? Ja, selvfølgelig. Og så når det er noget, som vi ikke rigtig har snakket om før. Hvad har du på hjertet? Det bliver underligt det her. Men jeg har virkelig brug for at snakke med dig om det. Okay. Jeg har mødt en dreng. Okay. Han er virkelig sød, og vi snakker bare så godt sammen, og jeg føler mig virkelig tilpas i hans selskab, og det er bare helt perfekt. Men han er ikke kristen. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, der er folk, jeg altid snakket om, hvor vigtigt det er at finde en kristen ægtefælle. Bare roligt, ikke fordi vi har tænkt os at gifte os lige nu. Men jeg synes alligevel, det er relevant. Selvom jeg kun har mødt ham et par gange. Ja, selvfølgelig. Og jeg var bare så fast besluttet på, at jeg skulle have en kristen kæreste. Men det er jo før jeg mødte Mario, så nu er jeg bare så splittet. Han har bedt til Gud om det. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke rigtig, jeg tør. Jeg kan ikke give dig noget svar af mig. Altså far og jeg har jo aldrig lagt skjul på vigtigheden i at finde en kristen kæreste. Vi har faktisk flere venner, som gik fra troen, fordi de fandt en ikke-kristen kæreste. Og det er bare en stor fare. Jeg havde faktisk selv en ikke-kristen kæreste, der gik i gymnasiet. Jeg havde det? Ja, men det var kun et par måneder. Og nu er jeg virkelig glad for, at det ikke holdt. For jeg tror ikke, jeg kunne klare det på et tidspunkt. Nej. Men Marius, han har faktisk været ret åben, når jeg taler om Gud. Altså, hvis ikke han havde været det, så tror jeg ikke, at jeg havde været så meget i tvivl. Han kunne jo blive kristen. Og det er der, vi må have Gud med i det. Jeg tror bare, det er svært at blive fast i Guds ord, når man er alene om det. Det har du nok ret i. Men han har sagt, at han gerne vil med til LMO en aften og prøve at give det en chance. Det er vildt positivt. Det kunne jo være. Jeg synes, du skal give det god tid, Anna. Og have Gud med i det. Og så må du altid komme til far og mig og snakke om det. Det mener jeg virkelig. Det ved jeg, mor. Da du sagde, at du havde fundet en ikke-kristen dreng, så blev jeg faktisk virkelig bekymret. Men jeg kender ikke Guds planer og vilje. Tak. Det var virkelig rart at få det sagt. Jeg er glad for, at du vil dele det med mig. Love
det forstod han bare slet ikke. Så må jeg ligesom helt ud i, at Johan? Ja, undskyld, jeg hører efter. Nej, det gør du altså ikke. Og nu synes jeg, det betyder, at du fortæller mig, hvad der er galt. Hvad mener du? Du har bare været så fraværende her på det sidste, og stille og trist. Der er altså ikke noget. Bare fortsæt. Nej, Johan, vi har altså kendt hinanden for længe til, at du kommer så nemt om med det. Det er bare fordi... Altså, siden det overfald for en måned siden, jeg har tænkt rigtig meget. Hvad? På os, og på at det har endt meget værre, end det gjorde. Altså, tænk dig, hvis de har haft våben, eller de har været langt mere brutale, end de var. Altså, der er ikke mange, der slipper så let fra det, som de gjorde. Men Johan, de havde jo ikke våben, og Gud passede på os, og hvorfor spekulere mere på det? Altså, jeg har også selv haft søvnløse nætter, men... Men jeg kunne miste dig, Naja. Det er det, der gør mig så bange. Altså, jeg kunne slet ikke forestille mig et liv, som du ikke er en del af. Men det behøver du heller ikke. Jeg er jo lige her. Jeg ønsker virkelig, at leve et liv sammen med dig. Det er fordi... Altså, hvis nu jeg spurgte dig... hvis nu jeg spurgte dig, om du vil gifte dig med mig, hvad tror du så, du vil svare? At du bliver fri til mig? Nej. Altså, jeg har slet ikke rækket noget. Nej, det er slet ikke det. Det er bare, altså teorien, det er helt dumt. Prøv lige her til. Hvis du sådan en dag i praksis, ikke bare i teorien, spurgte, om jeg ville gifte mig med dig, så vil svaret selvfølgelig være positivt. Men tag dig al den tid, du har brug for. Jeg vil ikke presse dig til noget, så du er ikke klar til. Jeg venter på dig. Tak. Det var nok lidt dumt sagt. Det blev lidt underligt på mig. Men vi har været kærester i 5 år. Tro mig, det er ikke det underligste, du har sagt. Tak. Det er også verdens dejligste, fordi jeg har nogensinde fortalt for det. Ja, men jeg er godt holdt til at høre det en gang til. Når jeg ser på et ældre ægtepar som mine bedsteforældre, så tænker jeg, at de virkelig har fundet lykken, eller lagt sig selv på. Og jeg synes bare, det er fedt at se, hvordan at det kan være velsignet for dem at leve hele sit liv sammen med dem, man elsker. Gud har virkelig velsignet deres ægteskab. Ja, det er fedt at se, hvordan de sammen bruger deres liv på at tjene Gud. Og jeg beder ham virkelig om, at han må vise mig, hvordan han vil bruge os som par.
Jeg håber ikke, jeg forstyrrer dig i noget vigtigt. Jeg blev bare virkelig nødt til at ringe til dig. Nej, overhovedet ikke. Jeg ligger bare og laver lektier. Fedt. Jeg kan virkelig ikke forstå det, men jeg har lige snakket med min mor, og det var endda hende, der lagde op til samtalen. Det var bare helt vildt dejligt at få snakket ud med hende. Ej, hvor er det godt, Lykke. Det er jeg virkelig glad for at høre. Ja, det er helt uvirkeligt, men nu var bare så forandret efter, at Iben havde ringet med hende og fortalt hende, hvordan jeg har det i skolen. Det er næsten et helt mirakel. Ej, hvor er det godt. Altså, vi har også bedt for jer herhjemme. Hej. Og hvor er det meget lækkert at høre, at Gud han faktisk svarer bøn. Ja. Ja, og tak for det. Emilie, jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skulle have gjort uden dig, og jeg er godt klar over, at det måske har kostet dig et par venskaber. Ej, det skal du ikke tænke på. Det er mig, der takker dig. Ellers bliver jeg sikkert rundt ned i byen og lidt efter. På bukser til Alberte. Det var rigtigt. Men har du fået snakket med din mor om dine problemer? Ja, vi ringede til en psykolog og aftalte, at jeg skal mødes med om 2 uger. Jeg er ret nervøs. Ja, og det er jeg godt nok glad for at høre, Lykke. Jeg tror, det bliver hårdt, men jeg tror også, at du har brug for det. Jeg glæder mig næsten helt vildt til det, fordi selvom jeg kan snakke bedre med min mor nu, så er der bare nogle ting, jeg ikke rigtig kan fortælle hende, men som jeg alligevel har brug for at komme ud med. Så det er nok det bedste. Ja, det skal du også ikke være ked af. Min mor ved heller ikke altid om mig. Nej. Nå, men egentlig så må jeg løbe. Min mor har lavet aftensmad for første gang i lang tid, så det bliver jeg nok nødt til at bakke op om. Ej, hvor er det godt. Det er jeg glad for at høre, Lykke. Men vi fortsætter selvfølgelig med at bede for dig herhjemme. Tusind tak. Det betyder virkelig meget. Jeg ville ønske, at jeg havde din tro. Lykke, du har en far i himlen. Og det er Gud, som elsker dig, og som inderligt bare ønsker, at du tager imod ham. Ja. Nå, vi ses. Ja, vi ses. Farvel. Min far. Være bange for
11 gange demenscenter, vælg venligt. Inge? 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 Inge! Nej! Hej far. En blodprop. Hjertet. Far, jeg kommer. Det kom nok som en chok for os alle, at Inge skulle tages bort fra os nu. Jeg troede stadig, vi havde en år foran os, men sådan skulle det ikke være. Vi forstår ikke altid Gud, og jeg må sige, at det er hårdt, at jeg ikke fik mulighed for at sige farvel til hende. Alligevel er jeg taknemmelig over, at hun var ved godt mod til det sidste, og at hun stadig kunne kende os. Inden jeg fandt hende på sengen, der var jeg ved at ringe til et demenscenter. Men jeg kunne ikke få mig selv til det. Gud ved, hvad der er bedst for os, og han ved også, hvad der er bedst for Inge. Nu har hun fået fred, og en dag skal vi se hende igen. Det skal vi alle, og det er det håb, vi må klamre os til. Jeg ved, det bliver svært, også for jer. Men indtil vi får hende at se igen, har vi minderne. Og jeg vil altid huske Inge som min elskede hustru, som daglig gav mig et glimt af Guds velsignelse. Mor, hun lærer mig mange ting om Gud, og hvor vigtigt det er at have ham med i alt det, man gør. Hun har også vist mig, hvordan man kan være godt forberedt over for sine børn. Og så havde hun en himmellængsel som få. Jeg kan også huske, at jeg har talt med far om hende. Hun var så glad og så fredfyldt, når hun talte om det. Det kan være svært at være kristen i verden, når der sker så mange frygtelige ting, og holde fast i håbet. Det kan i hvert fald få mig til at føle, at jeg miste modet. Jeg ville ønske, at jeg havde set, der var lidt mere som faren også. Ja, det er ikke altid let at gå med Gud, men det betaler sig i sidste ende. En gang mine øjne skal se kongen i hans pragt.
rødt og lys. For vandet bliver værre der til lovsangs jubilæum. Og salighedens tone skal bruses som et hav, som Susan slår ved sommerkvæld, når himlen er som hav, og al naturen genføder, og ingen skygger falder mere, og alt hvad skønt mit øje så, lyden så glød vil få. Men skønnest er det dog at se Guds underfulde lam, med mærkerne fra korsets træ, og sejrens glans om ham, og denne glans er mere end sol, den er Guds gyldne nådestol, og støbets træk, som er mig vand, bliver klar som diamant. Så er jeg frelst, så er jeg fri, så har jeg vundet frem. Så er min strid meldt forbi, så er jeg evig hjem. Det hjem min frelser lovet ham, er den som korset med ham har. Guds paradis, vort rette hjem, det nye Jerusalem. Så er jeg frelst, så er jeg fri, så har jeg vundet frem. Så er min strid meldt forbi,
imponerende klap, Jeg vil bare gerne lige sige tusind tak til jer alle sammen for det her. Det har været så fantastisk, at I har været med på ideen, og at I bare har givet alt, hvad I kunne. Og tak for det. Gå på mod os, når jeg har været slavepisker og taget jeres fritid. Tak for jer, som har givet et knus på gangen, og som har bedt for det her, og som bare har taget over, når det blev lige lidt for meget for mit hoved. Det har virkelig været så fedt at se det her blive en realitet. Så jeg vil gerne sige alle sammen tusind tak. Og tak til alle jer, som er kommet. Det havde jo ikke været noget som helst uden publikum. Det er virkelig dejligt at se, at der er så mange, der har bakket op om det her. Og tak til Gud for muligheden for, at det her det kunne ske, og for at han holdt sin hånd over det her. Ja. Giv jer selv et klap på skulderen for det, vi taler om. Den allerstørste tak i hele det her skal lyde til Esther. Du har med dit musical formået at gøre vores LMH-ophold til noget helt særligt, og rystet os rigtig godt sammen. Og det har været noget, der har strukket sig over rigtig mange måneder, og det har været rigtig dejligt at opleve, hvordan du har taget imod os alle sammen, og du har givet plads for, at vi kunne bruge vores evner hver især. Ligegyldigt hvad det var, vi var gode til, så var vi gode til at opfordre os til at være med og se, hvad vi kunne bruge til hver især. Men det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at det er dig, der har holdt alle trådene i gang. Du har holdt styr på det hele, og har haft helt vildt mange bolde i luften på en gang. Så derfor har vi konkluderet, at Esther hun uden tvivl må være verdens sejeste kvinde med det vildeste overskud. Hemmelighed, og jeg snakkede lige med Daniel, en af vores lærer, Esther, så jeg tror, at du må have historiens højeste antal på fælles beskeder. Ikke bare til middagssamlinger, men til morgensamlinger, og til eftermiddagssamlinger, og til aftensamlinger, og aftensmad og middagsmad. Hun har virkelig formået at få os alle sammen til at føle os en del af det her, og føle os som en vigtig brik i det hele. Så ja. Giv hende en kæmpe tak. Fra alle os elever og lærere og medarbejdere, alle os fra LMH, vil vi gerne sige tusind tak. Vi har købt dig en lille gave, og nu siger jeg, hvad det er. Vi har købt nogle øreringe til dig. Det ved vi, at du godt kan lide, og så håber vi, at du vil kigge på dem og huske tilbage på både vores hold her, men også bare den her særlige oplevelse, som du har været med til at give. Tusind tak. Skeder, ja, præcis. Ja, tak fordi I er kommet, og I er selvfølgelig velkommen til at hænge lidt ud og snakke med hinanden. Hvis der er nogen, som kommer sent og ikke har fået betalt, så kan I gøre det lige her bagefter ude ved bordet derude, så der sidder nogen og tager imod det. Men ellers så kom godt hjem. Tak fordi I kom.